Så er vi nået til det sidste spørgsmål. Der er en mor, der skriver her. Min veninde er gravid, og det er skønt for hende. Jeg synes dog, at hun presser graviditeten ned over hovedet på mig. I griner allerede. Jeg vil gerne sige tillykke og så videre og snakke lidt om det, når vi ses. Men jeg gider ikke daglige sms'er, scanningsbilleder og Facebook-opdateringer konstant. Hun har aldrig selv været interesseret i min datter, som nu er 3 år. Jeg bliver sur over hendes måde at være på. Hvordan får jeg hende til at stoppe? Det gør du ikke. Det kan ikke stoppes. Det kan man ikke. Det tog, det kan ikke stoppes. Det kan du ikke stoppe. Altså, folk er nu engang, som de er. Og på et eller andet tidspunkt, så finder de ud af, at de har været røvirriterende. Fordi på et eller andet tidspunkt, så ser de sig selv i noget af det, som findes derude på nettet, eller hvad det nu er. Og så tænker de, fuck, hvor er det irriterende, at hun er sådan der. Gud, det var jeg også selv. Nå, det kunne godt være, at jeg skulle skrue lidt ned for det der. Men altså, summa summarum er bare, vi kan godt lide at prale med vores børn. Vi kan godt lide at vise det. Især når man er førstegangsmor, ikke? Det tror jeg. Altså, ved mig, der var det ren overlevelse de første par år. Men da jeg kom ud på den anden side, der synes jeg, det var mega fedt at vise, at jeg havde de der 2 unger, der bare styrede for vildt i mine øjne, ikke? Altså. Camilla, var du også typen, der konstant lavede opdateringer, da du var gravid? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej. Men jeg tror, at det virker ikke som om, at hun, jeg synes, det virker som om, hun oprigtigt er meget glad for, at hun er gravid og virkelig begejstret og har virkelig lyst til at dele det. Og jeg tror bare, at man ligesom skal bide det lidt i sig. Fordi når hun siger, at hun ligesom er lidt irriterende nu med graviditeten, så lyder det som om, hun ikke har været det før. Nej. Altså hun ikke generelt bare sådan en veninde, der kun taler om sig selv. Ja. Ja. Ja, der vil jeg også sige, hvis havde hun været det, ja, så kunne det jo være lige meget med det venskab. Ikke? Ja, altså. Og vise noget interesse. Altså, ja. Vise noget interesse. For Sara, det, der sker hvad synes du? Altså, jeg synes jo, hun lyder en lille smule bitter. Ja, altså, ja. Nå, ja, præcis. Nå, du var overhovedet ikke interesseret i min, så nu gider jeg faktisk heller ikke høre om din. Og der bliver man også nødt til at se tingene i et større perspektiv. Ja. Altså, jo, men er det ikke okay, hvis nu du ikke var interesseret i min graviditet, nej, og skal jeg så være interesseret i din? Fordi det er ikke, altså, når man ikke selv har prøvet det, så er det ikke skide interessant. Men når man så selv er det, så er det jo det vigtigste i hele verden. Og det kan alle vel forstå. Og det ved hun jo godt nu. Nu har hun været igennem det, så jeg synes også, hun burde være rummelig og være en god veninde. Mm. Og lad hende være crazy og skej ud. Mm. Det er hendes første graviditet, altså. Ja. Jeg vil bare, altså, jeg har masser af skøre gravide veninder. Og det er altså den ene af fem mere skønne. Er der lidt mere? Nej, jeg synes, det er fantastisk. Meget. Altså, det er 1, 2, 3, max som regel. 4 gange, du oplever det i dit liv. Mm. Hvis man ikke kan trække crazy-kortet der, hvornår kan man så? Altså, jeg synes, hun skal holde op med at være så bitter, og så, ja, du ved, fejre hende. Fejre den her graviditet med hende, som en rigtig veninde vil gøre. Kan man tillade sig at sige til nogen, du skriver lidt for meget om graviditet? Nej, ved du hvad? Så stop med at tjekke. Ved du hvad? Facebook, det synes jeg, det er så svært det for synes jeg, man kan i en eneste situation, og det er, hvis det, man sidder face to face og taler med det her menneske, og der ikke bliver talt om andet end lorteblære, for eksempel. Så kan man godt tillade sig. Lige præcis. Ja. Så kan man vende det over på noget andet, men hvad folk poster på de sociale medier, ved du hvad, der findes sådan en lille knap, hvor man kan trykke unfollow. Mm. Det er så smart, man behøver ikke engang at unfriende men nogen. Men du kan jo ikke, nå okay, så man kan godt. Selvfølgelig kan du det. Det vidste du ikke. Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Nej, fandme, jeg har unfollow. Så man ikke får deres opdateringer. Ja. Så er det bare lidt ærgerligt, hvis de så møder en nede i Netto et par dage efter og siger, nej, men så du ikke det der scanningsbillede? Ja. Ved du hvad, så er man bare ikke så meget. Der er noget det jeg har alle tænder. Altså, det er bare at sige, at man ikke er så meget online. Så jeg tænker, det lyder som om, at det er hendes gode veninde. Ja. Så hvis din gode veninde så var interesseret i hendes veninde, er jo også at være interesseret i hendes graviditet og lytte til, hvad hun har på hjerte. Og så kan det jo godt være, at hun er lidt irriterende i den periode, men hvad så, når veninder, der går igennem skilsmisser, eller der går igennem forældre, der dør, eller der går ikke, altså kriser, så kan man jo også godt have dem hængende i røret nogle gange. Lidt for ofte i forhold til, hvad man selv har behov for, men det må man på en eller anden måde også kunne rumme. Skal man sige til sig selv, at det er kun en kort periode? Det tror jeg, man bliver nødt til. Og man må også, jeg tror også, man bliver nødt til at erkende, at der er også, ligesom der er faser for alt muligt andet, så er der også faser for veninder. Mm. Der er nogle faser af ens liv, hvor nogle veninder er rigtig, rigtig tætte, og så er der nogle andre faser, hvor det ligesom glider lidt ud på en eller anden måde, og så kan det være, det kommer igen. Og hvis det ikke kommer igen, vil du være så fred at være med det, så har man sikkert fået nogle andre relationer. Fordi de der relationer, de skabes jo igennem hele livet. Ja. Og det synes jeg faktisk ikke nødvendigvis er så forfærdeligt, at man i en periode ikke lige bonder helt vildt med en person, bare fordi man har gjort det tidligere. Altså. Mm. Og så synes jeg, altså, det lugter meget af bitterhed. Altså, hun skal måske være så bitter over, at den samme interesse ikke var den anden vej. Og hvordan skal hun stoppe med at være bitter? Jamen, hun er nødt til at tænke at sådan her, at det er jo menneskets generelle natur, at hvis der er noget, du ikke har prøvet, så er det rigtig svært for et menneske at sætte sig ind i det. Mm. Så hun har måske ikke synes, det var særlig interessant. Det var
Altså, hun har jo ikke selv prøvet det, men nu er hun selv i det. Nu vil det her kan være med til at gøre, sådan, at deres venskab kan blomstre jo, for nu er hun blevet mor. Nu kan de finde tilbage til hinanden. Ja. Ja. Så i stedet for at modarbejde det at være sådan lidt, nu skal du have tilbage, fordi du var heller ikke interesseret i min graviditet, så omfavn det igen, hyld hende og bonde over det i stedet for. Ja. Så vær den store her. Ja, det synes jeg. Ja. Super. God veninde.